Hej folkens! Nej, jeg skal ikke smide den. Jeg har lavet første episode, ikke? Men nu det her er min første episode. Det her er min første. Højfaldsen, det er Freja. Episode 2. Sæson 1 eller andet. Ja, sæson julestemning. Ja. Her er sæson julestemning. Det var faktisk dagens på. Vil du sige, hvad den hedder, den her sådan? Jeg har sagt det, men jeg lovede det ikke helt ligesom om. Men man skal skrive juleeventyr Minecraft episode 2 eller episode 1, og så skrive Mikkel B.S. K. Ja, K. Jamen, det billedet, det ved jeg, det er en ko med julehat. Det er sådan, man ser det i starten. Men I skal ikke grine af det. Ja, men den siger mur, og så laver den pølser. Det her, I skal holde op med at grine. Det er så sjovt. Jeg kan ikke holde op med at grine. Du sagde lige, vi skulle holde op med at grine. Men det er så sjovt. Ja. Du kan aldrig stoppe mig i at grine. Men Freja er med i den her episode. Der er episode 2. Men sidste gang så var jeg i gang med at lave verdens vildeste hop. Og nu vil jeg gerne lige prøve. Det er bare meget vildere. Hvor er døren? Og så vil jeg lande på et køleskab. Ved du? Nej, jeg vil lande i lavaen. Og så skal jeg lande i en slags bunk lava. Og sidste gang skulle jeg lande på en mand, men han gik. Og så dræbte jeg ham selvfølgelig med lava. Det er derfor, den her er så meget ilagtig. Men ved du, hvor dørene er? Nej. Har vi ikke døre? Nej. Det mener du ikke. Vi har døre, vi skal bare lave dem. Bare tage 6 stykker træ. Jeg har ikke noget craft. Du kan finde et. Kan man ikke finde craft? Jo. Jeg falder hele tiden. Hvordan finder man craft? Jeg er helt Er der craft? Eller hvad? Der er crafting over ved lavespanden. Og så er det lidt der. Craftet. Og man vil se verdens vildeste hop i lava. Ja, jeg vil. Jeg falder. Undskyld folkens, men telefonen gik lige i spanden. I spand. Ja, i spanden. I spanden. Meget godt. Meget godt. Jeg synes ikke, de siger, det er meget godt. Sådan. Så skal vi ikke have rørt bordet frem. Den skal op af. No! Man kan ikke ødelægge det. Eller det kunne nu, når jeg kunne med det der. Men landte jeg i det forkerte? Jeg fik ikke nogen crafting table, og det værste er, Jeg brænder, og hvis jeg dør, så mister jeg alle de ting. Mister jeg? Oh my. Ikke. Du skal aldrig dø. Her, så skal du også trykke på. Ja, jeg gider heller ikke. Nu skal jeg vaske en anden mand. Kom nu, jeg kan ikke få en crafting table. Nu går jeg lige hen til dig. Nej, jeg skulle ikke sige. Nu kan vi snart teleportere. Nej, Mik. Hvad siger? Mika, hvorfor er der et kort her? Det er det med samme. Og det er det, jeg giver dig. Jeg giver dig alt det her. Hvor er du? Er jeg den grønne? Det mener du ikke? Hey, vi er faktisk over ved hinanden. Jeg skal også bruge mit flag, hvis jeg er kort. Så bare kig ned. Du er den grønne, så skal du bare følge efter. Nej, du er den hvide, Mika. Jeg skal prøve at følge efter dig. Bare blive med det der. Jeg er den hvide, ja. Så bare bliv der, så følger jeg efter dig. Bare bliv ved med at kigge på det der flag. Når det der kort, så kommer jeg hen til mig. Der er dag ved mig. Det er bare fordi, der er lidt. Bare bliv ved med at køre. Men hvorfor mister jeg min ting? Det er det. Du flyver.
Så bare bliv sådan. Bare bliv sådan. Så er det fordi, at så kan jeg sådan lige finde dig. Freja! Nu kan jeg ikke finde dig. Prøv at tage kortet. Jeg har ikke et kort. Jeg følger efter dig, og det er nødvendigt, hvis man kan flyve. Bare bliv der og lave nogle ting dertil på. La. Vi er faktisk ikke ret langt væk fra hinanden, Freja. Det er lidt til. Ja. Bare bliv hvor jeg er. Hvor du er en creeper. Er creeper på? Det tager lang tid. Jeg gør det snart. Okay, men nu skal jeg kigge på Freja, skal vi. Jeg gør det kedeligt nu. Jeg kigger bare på et kort. Ja, bare kig på kort. Det er sjovere. Hey, hvordan laver man det der? Put? Nej. Jeg har bare smidt en køle. Kig på skærmen, jeg kan altså ikke finde dig så. Så kan jeg finde mit hjemme. Så bare følg efter mig. Så skal vi bare flyve, og så kan vi finde hinanden jo. Så skal vi bare over til mig. Jeg kan altså ikke bare sådan finde hinanden fra jer. Nej, du er tæt på mig. Jeg føler mig. Du føler dig dum lige nu. Jeg skal se på kortet. Kan du ikke se, den er min hvide bil? Har jeg fundet dig, Freja? Så skal vi... Men du må ikke ødelægge noget. Er det din næste? Ja, det er min. Min? Jeg er snart ved dig. Du må ikke ødelægge. Hvad mener du? Bare et lille hul. Nej, den her but er et hul. Det burde den. Sådan lige et firkantet hul. Det burde den faktisk. Ja. Og så gerne gøre det. Så det burde det. Ja. Boom! Yay! Ups. I stedet for at åbne døren, så ødelægger den. Flot mig, Mik. Ja. Nej. Og det er nat. Det er en creeper! Hold op. Ja, det er en hestested. Du skal sætte... Nej, det er der, hvor doggebær. Nej, jeg har allerede fået det. Ups. Mega. Det var også ikke med vilje. Du skal sætte bloksene igen. Er du med? No. Det skal være dumt. Kom nu. Ikke kig på... Altså, ikke kig... Kun at kigge på Freja-skærmen lige nu. Ja, der bliver lidt stop. Nej. Undskyld. Jeg smadrer... Kom til at smadre glas. Herinde skal min hest være. Eller det er mit hjem, selvfølgelig. Nej, det var så ikke det. Talisman. Der skal ikke flere. Er der ikke døre? Yeah, crafting. Den. Jeg skal ind. Nej. Nå ja,
Jeg ved godt, hvad du laver, men jeg vil bare ikke fortælle det. Folk må ikke se det, fordi at hvis det er jo meningen, du skal ikke vide det. Og så... Hvordan åbner? Nej, ikke op! Stop! For vi skal altså lige... Freja, podcast! Freja, podcast heroppe! Jeg vil ikke ødelægge Diamond. Nej, så sagde jeg, jeg vil ikke... Freja, nu har du ødelagt det. Du ville, det skulle være sjovt. For folk. Freja! Freja, det er altså ikke særlig sjovt. Nu gør jeg det bare. Diamond! Og jeg glemte det. Diamond! Money, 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 money. Ah! Jeg vil dø snart, Freja. Det er selv Diamond. Diamond. Ved du godt, du mistede dit Diamond? No, I quit. Det var lige når jeg har lava i hånden, og jeg Hvordan kigger man i kister sådan? bare tryk på. Og så pege på den. Nu kan jeg charge. Jeg vil ikke charge. Jeg vil gerne chance. Men du Skal vi ikke gå i det samme hus? Okay. Men der er noget. Men Nej. der er et hus, der skal brænde, og dermed basta. Ja, men Mikkel, man skal lave sit eget værelse. Så laver jeg et andet hus. Det her... Nej, det skal være... ved siden... Nej. Ja, nu laver jeg lige et... Nu laver jeg sådan et sted, hvor man kan... her kan man tjerne det. No, ikke for ned! No, ikke for ned! Så ikke, hvis du det, du tror. Og det brænder det hele, så du ikke ved. Men det vil du starte, for nu kigger du snart med vores naboer. Jeg er helt ligeglad. Er det ikke et fint chartsted? Og du har bare... Og ikke signal. Og det er ikke fint. Jeg skal bare have også det her. Jeg skal bare have den i der portal, og det skal den ikke. Kan man ikke udlægge den der? Mikkel, kan man ikke udlægge den her? Nej, jo, det er på den der, man ødelægger. Jeg laver en netterportal. Jeg kan stadigvæk ikke. Hvordan Du ødelægger kan godt gøre det. Nå, mange tak. Men jeg ødelægger også lidt af det. Jeg siger mig. Første gang, så sagde jeg og så anden gang. Okay, det er også lige meget. Jamen det... Nej. Hvordan... Nej. Jeg kan ikke finde ud af det. Du kan også bare gå. Mig? Nej, ikke dig, men den der ting længst der. Den der ting længst der. Du sagde jeg. Ja! Ja. Okay, Mikkel. Hvordan var det? Nå, nu kan jeg. Jeg vil gerne tjerne det. Og så smider jeg den. Mikkel. Okay, Jeg skulle lige til at ødelægge den. Så kan vi til at smide med mine ting. Jamen, jeg skal skynde mig at lave mit hus. Fordi du skal snart hjem, og vi skal snart slutte episoden. Hvad er klokken? Ikke så meget. Ikke så meget som du ved. Hvornår skal vi stoppe? Når jeg har bygget mit hus, er det okay? Og når jeg er færdig med min. Det er når vi er færdige med vores huse. Er det okay? Hun bliver ked af det. Ja, hun sagde, hun bliver ked af det. Du kan ikke skuffe din ked af det. Men hvor er den stige henne? Stige.
en stige. Jeg kan ikke finde en stige. Du laver bare potteplanter. Nej, Altså- det var ikke potteplanter. Nej, potteplanter. Potteplant. Der. Billede. Der. Billede. Og faktisk skal jeg også bruge en blomst. Hey, jeg har det. Jeg plantet 3. Det er min potteplante. Jamen, I har opdaget, at jeg taler ikke så meget, hva'? Fordi jeg er i gang med at bygge mit hus. Men det er fordi, at vi skal altså snart stoppe videoen. Og det begynder... Det er nu, vi skal stoppe videoen, så... Nej, Hej folkens! Og farvel folkens!